Hej og velkommen til Hobby Motor. Og velkommen til tredje del, forhåbentlig sidste del, af renoveringen af den her Brix & Stratton Quantum Motor. I dag skal vi have sat, vi skal have sat topstykket på, vi skal have en ny toppakning i. Og så havde vi lige det her lille blæserskjold, som vi lige skal have monteret ellers først, fordi ellers så er tingene bare et døje. Så, det var den her. Så har tingene også lige haft en mulighed for at kan tørre lidt. Sådan en helt frisk maling, det er jo ikke optimalt at begynde at håndtere det med værktøj og sådan noget. Det kan godt give lidt skrammer. Det er også okay. Altså, det er jo ikke en personbil, vi maler og har sat i stand her. Det er en plæneklipper. Ja. Og det er den her lille skrue hernede, den er simpelthen så bøvlet at komme til, hvis man helt sikkert kan. Hvis man glemmer at få det her på først. Så sådan. Jamen, skal se, jeg har fået købt en ny toppakning. Den er lige her, og den skal vi lige have pakket ud. Og hvordan vil vi så gerne have sådan en til at vende? Er det sådan der? Nej. Så er det sådan der. Yes. Det er det. Det, der er vigtigt, når man skifter toppakning i sådan en her. Jeg bruger uoriginale toppakninger, og er de bedre end de originale? Pas. Jeg ved det ikke. Der var en gang, hvor Brix & Stratton lavede dem i sådan noget stålagtigt noget, og de var vildt gode. Det gør de heller ikke mere. Så de her uoriginale prisen taget i betragtning. Altså, de springer ikke læk eller noget. Der er ikke noget der. Men jeg tror ikke, der er den store forskel der. Det tror jeg altså ikke. Så vi har den her. Den skal sidde sådan der. Yes. Så lad mig lige få hentet nogle bolte, sådan at vi kan få den gjort klar. Vi havde jo vores 8 bolte, de har jo fået maling. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det her sidste gang, men jeg lavede en lille fejl. Fordi da jeg malede de her, det var i hvert fald for åben kamera, der malede jeg også udstødningsboltene. Hvor er de henne? De er der. Men de skal selvfølgelig være grå, det er jo klart. Så det var en lille fejl, og der måtte jeg lige have malingen slebet af igen, og så male dem om. Men vores bolde, de er her, og dengang jeg kørte dem igennem over på bænksliberen, skal vi se på, I kan se noget, de kommer der, der gjorde jeg også lige, gevindene rene. Så kommer spørgsmålet jo altid, skal man smøre gevindene eller ej? Og jeg garanterer for, at I kan få nogle lange snakke med nogen, der ved noget. Og jeg gør det. I hvert fald til plæneklipper. Der er nogen, der vil sige, at jamen, så får du et hårdere moment, fordi du har mindre friktion, når du vender til, og det er fuldstændig rigtigt. Det vil jeg faktisk også gerne have på sådan en gammel Brix-motor her. Sådan en her, den skal spændes med 16 Nm. Jeg spænder den alligevel efter med 17, hvis det er noget, jeg sådan lige skal tjekke. Og fordi at de bolde har fået lidt ekstra olie, ja, så bliver de måske spændt med lidt mere end 17. Og ved I hvad? Det er også helt okay. Det er der hverken noget, der går i stykker, eller flækker, eller brækker, eller noget som helst af. Så, men som sagt, I kan få mange snakke i gang med folk, der højst sandsynligt ved mere om det her, end jeg gør. Men hey, min video, mine regler, er det ikke sådan, det hedder? Uden at det skal være et diktatur. Så. Jeg starter dem med hænderne, eller her med fingrene her, for at være sikker på, at jeg ikke kommer til at ødelægge noget gevind herinde af. Der er også dem, der siger, at man skal huske at sætte den her bold i det samme sted, som der, hvor man tog den ud. Ja,
Det er også rigtigt, hvis det er en sportsvogn eller en spritny folkevogn eller sådan noget, så er der sikkert nogle regler. Men på sådan en helt almindelig plæneklipper, der gør det nok ikke den helt store forskel. Det tror jeg ikke. Jeg spænder dem ikke til med maskinen her. Jeg kører dem bare lige ind. Så. Og så har jeg jo som sædvanligt, jeg har mit schema her med spændesekvensen, så det er nummer 1, det er nummer 2, hvor har vi 3'eren, den har vi dernede, og så kører det rundt. Jeg starter lige med et par stykker af dem, og så slukker jeg kameraet, fordi så spændende er det altså heller ikke at se noget blive spændt med en momentnøgle. Men hvis vi nu starter med den her, der var en. Toren, det var den her over. Sådan. Og sådan foregår det rundt. Og så tænder jeg igen, når det er sket. Og lige en ting, jeg vil sige. Nu har jeg været dem alle sammen rundt, det er, at når jeg har været dem rundt, så kører jeg lige en gang mere. Fordi de her bolde, de har det med at kan godt vil have lidt mere, efter de andre er blevet spændt til. Lad os prøve at se den her. Yes, den ville gerne. Og så kom træeren hernede. Nej, det var ikke så meget. Så kør lige en tur mere, sådan I kommer dem rundt 2 gange. Så er vi ved at være klar til at sætte svingehjul på. Fik den her spændt godt fast. Det eneste jeg lige gør ved svingehjulet her, inden at jeg sikrer blot lige, at tingene er pæne og rene. Også på hjulets aksel her, sådan. Og den skal på her. Og så efterfølgende, så sætter vi vores den her lille not. Den var jo i rigtig god stand her. Den sætter vi her. Så, ups, så hopper den der ned. Så har vi vores kopskål her. Det er den der fra starteren, den går i. Den virker også som spændeskive. Og så var der en møtrik her. I kan godt se, hvis man er i tvivl om de maler motorerne efter de er samlet. I kan godt se blank side, malet side. Og det er ikke mig, der har været i gang her. Så ned med den her. Hvor hårdt skal den her spændes? Jeg mener, at Brix og Stratsom lige siger omkring en 475 newtonmeter. Men jeg tager nu altså ikke... momentnøglen frem til det. Jeg tager min lille hissig slagnøgle her, og den gør jobbet ganske fint. Den kan faktisk spænde en del mere, end der egentlig skal. Så vi kører lige et par gange med den her. Sådan. Garanterer jeg for, så går den ingen steder. Det, der er vigtigt, det er, at den bliver spændt hårdt til, fordi hvis den går løs her, så sidder svinghjulet her løs på akslen, og så klipper det altså den der not stort set med det samme. Så skal vi have noget elektricitet på. Vi har vores tændspole her. Det eneste, jeg har gjort ved dem, og det filmede jeg altså ikke, jeg håber, det er okay, det var, at enderne her, dem har jeg bare lige så forsigtigt sat over på den roterende stålbørste over på bænksliberen. Så det er det eneste. Og der er endda også nogen, der siger, at det gør ikke nogen forskel, om man gør det eller ej, og det ved jeg faktisk ikke. Når det er skilt, er, at man har det i hænderne, ved I hvad. Så, det her det er vores dødmandsstop, var jeg ved at sige. Den skal vi lige have sat på der. Og så skal vi have den herover. Og de her, de er lige lange. Kan I se noget? Det er godt. Så trækker jeg den her. Der skal vi have målt afstanden mellem tændspolen og
og svinghjulet. Jeg trækker den lige så langt væk fra svinghjulet, jeg kan, og så spænder jeg lige de her til. Ikke vanvittigt hårdt, det behøver man ikke. Sådan her. Og så har jeg det her lille stykke afstandsplastik, som er den rigtige afstand mellem svinghjul og tændspole. Og så nu har jeg lige kørt magneterne om, så når jeg nu løsner på den her, ding, der hopper den ind der, og ding, der hopper den ind der, og så kan vi godt spænde dem her fast. De skal ikke spændes vildt hårdt. Jeg plejer kun at bruge en af de her skruetrækkefætre her til det, fordi så får jeg ikke for hårdt ved det. Sådan. Har man ikke den her, jamen som sædvanligt et visitkort, et spillekort, kan jeg også sagtens gøre tricket. Det er helt sikkert. Så havde vi jo, efter den her motor jo havde, hvad hedder det, elstart, så har den jo et batteri, og når den har et batteri, jamen så skal den også have noget, der kan lade batteriet. Og der har vi sådan en lille sød fætter her, og den skal sidde her. Og det er faktisk, den skal sidde på samme måde som tændspolen. De her, de går godt nok dårligt. Og lige vi giver bare lige en dråbe olie der. Jeg tror, det her det er sådan nogle af de skruer, når de bliver skruet i på fabrikken, så er der ingen gevind i det, de går i. Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Og så skærer den simpelthen gevindet efterhånden, som skruen bliver sat i første gang. Så skal vi lige have sat den her i igen. Du er lige om forbi, hvor det er. Der. Nå, jeg synes ikke, der var meget, der hæftede. Der kom noget, der hæftede der. Sådan. Sådan der. Så kører tingene igen. Nogle af dem i hvert fald. Hvad skal vi så? Så skal vi have sat vores starter på. Og det var jo her, hvor der var lavet. Eller var det til den? Det kan jeg ikke huske. Der var en, den her, det er en millimeter skrue. Skal vi lige huske, at den ikke bliver forvekslet med noget andet. Sådan. Starteren her, det gjorde jeg også lige uden for kameraet. Jeg tørrede den lige af med en klud med noget fortynder. Og så fik den lige lidt maling. Ikke... Så ser den bare lidt skarpere ud. Den så egentlig pænt nok ud, men så kommer op. Det her det har også fået lidt maling. Ikke? Så ser den sådan lidt afbleget ud. Når den kommer op og sidder ved siden af noget, der er nymalet. Der. Og så skal vi have en herop. Der sidder kun to bolte, der holder den her. Vi se, hvad skal vi bruge her? Vi skal bruge en 3/8 del. Nu håber jeg ikke, I har fortrudt, da I har sagt, at I gerne vil se, hvordan man ikke renoverer, men i hvert fald sat sådan en her, kunne sætte sådan en her i stand, fordi jeg synes selv, at det er lang tid at sidde og kigge på den samme motor, men nu bliver jeg lige i tvivl, fordi vi har jo den her. Kan den nu gå herind? Jo, det kunne den godt. Og vi har stadigvæk fri bevægelighed omme fra vores regulator. Fint. Sådan. Den her, den kan gå op og gribe i de der. Så det er det. Hvad skal vi så på? Hvad skal vi så? Hvad har vi? Vi har... Det her beslag, som også lige har fået lidt maling. Det bliver nu hurtigt grimt, fordi den her den kører frem og tilbage, men det er også okay. Og det er der, hvor vores millimeterskrue den sad derinde. Det kunne egentlig godt være, at jeg skulle have haft det her. Gå ved, om jeg kan komme til derinde.
Ellers så må vi have starteren af igen. Skal I prøve at se. Der er ikke så vildt meget plads herinde. Den skal deroppe og sidde. Og så skal den her deri. Ikke? Eller hvad? Jo. Den er god nok. Det er helt galt. Den der, den skal derind. Eva, det bliver noget juks. Det er noget juks. Jeg er kommet lidt for hurtigt fra start her. Jeg sætter lige den her om. Og går jeg lige ind foran jer der. Sådan. Af med den igen. Så kan vi nemlig komme til her. Den her, der var sat en helikoil i. Helikoils, de går bare ikke super godt, når det er. Så, kom nu. Sådan. Så havde vi lige den her. Så. Den. Så må vi heller lige få den her om at sidde, inden vi sætter starter på igen. Så er lige ind foran jer igen. Så. Har vi den her der. Hvad skal vi så? Så skal vi have en karburator på, eller hvad? Jeg går sådan og vender mig lidt om her. Det kan I selvfølgelig ikke se, men jeg går lige. Jeg har jo nogle af tingene hængende til tørre. Og så går jeg og hænger blandt andet den her. Der er en løver delen. Så går jeg lige og kigger på dem, for lige at holde styr på, om jeg nu får det hele med. Vi skal også lige have gjort noget ved det der, der har fået varmemaling, men det kommer vi til. Så var der vores ånderør her. Den sidder der. Sådan. Her sidder sådan en her. En pakning. Og den her, det er en almindelig rund O-ring, men den er blevet flad, så jeg har faktisk købt en ny. For at være sikker på, at vi får, en ordentlig forsegling mellem karburator og O-ring, eller mellem karburator og indsugningsmanifold der. Sådan. Så har vi vores karburator. Og der burde vi jo faktisk. Det er fordi, der kommer jo en slange. Kan vi det, når den kommer? Nej, vi venter lige. Så er det faktisk bedre at sætte tanken på først. Ved I hvad? Det gør vi. Jeg havde jo et lille hængeparti med den her, og jeg er yderst utilfreds med det. Fordi det her, det ser simpelthen ikke ret pænt ud. Så inden den ryger på, ved I hvad? Så prøver jeg lige for sidste gang lige fint at give den lidt sandpapir. Og så går ud og prøver at puste på den igen med noget maling. Og hvis det skiller af igen, jamen fint, så er der ikke noget at gøre. Så ryger den på. Men med lidt held, så kan vi måske få den til at se nogenlunde pæn ud. Jeg synes ikke det her det er blevet så pænt, som jeg gerne vil have det. Lad mig lige gøre det, så er jeg tilbage. Ja, nu må jeg lige ud og prøve at give det der topskjold noget mere maling. Og det, ja, det virker altså ikke. Og jeg forstår, det kan være, at der er nogen af jer, der ved det, altså, at det bliver så grimt, at det er ligesom om, at malingen skiller. Jeg har altid troet, at jeg har altid fået at vide, at det er fordi, der er silikone på, eller fedtstof. Men altså, det her det er først blevet vasket ned i ganske almindelige cellulosefortynder, og så bagefter så har jeg sådan noget fra Motip, der hedder 600 affitter. Og der står altså, godt nok med små skrift, men det står heromme bagpå, at det skulle fjerne
silikone. Men der må være et eller andet, der ikke er, som det skal være, når, når malingen bliver ved med at skille. Og det er lidt, det er lidt irriterende, det synes jeg. Og det er kun på skjoldet her. På de andre dele, der har der ikke været noget. Så hvis der er nogen af jer, der ved, hvorfor den gør det, og hvordan man kan undgå, at den gør det, jamen endelig skriv en kommentar under videoen her, så vil det i hvert fald blive taget imod med kyshånd. Mens vi lige venter på, at det bliver tør nok til at blive monteret, så skal vi lige have vores ledningsnet. Det er jo til at overkomme på sådan en her. Og det første, det er input fra laderen. Så havde jeg mærket det her med sådan en lille guldtus, der vi skilte det ad, så det skulle gerne være så nemt som at gøre sådan her. Og sådan her. Og så heromme på til startmotoren. Sådan. Det, der sidder her, det er rimelig universalt. Næsten uanset hvilken maskine man har, så sidder der sådan en firebenet fætter her, som kan sørge for, at der går strøm op til batteriet og er forbundet til stopmekanismen. Fordi når stopmekanismen den er aktiveret og siger sådan, at motoren normalt vil dø, jamen så vil du heller ikke, så stopper den også for strømmen til startmotoren, så man kan ikke starte motoren uden at have taget fat i håndtaget. Det er sådan lidt langhåret, men det er det, det gør det her. Det er sådan en rimelig standard. Det er det, der kommer fra Brix & Stratton. Den leveres sådan her, mener jeg, fra Brix & Stratton. Så det er rimelig. Det er rimelig til at have med at gøre. Nå, som sagt, den der givet startskjold. Det skal vi jo ligesom have til at tørre lidt, inden vi kan gå videre. Men i mellemtiden, så kan vi selvfølgelig gøre noget andet. Og det vi kan, det er, at det der har fået varmemaling, det er sådan med varmemaling, at det hærder først, når det bliver 100, det ved jeg ikke, 20, 30, 40 grader eller sådan noget. Og det vil også sige, at hvis man spilder benzin på det nu, jamen så vil det faktisk kunne vaskes af. Det vil jo være lidt træls, at man får alt det her monteret, og så første gang man skal hælde benzin på motoren, der hvor den nu sidder, så skyldes malingen af. Det ville da være sådan lidt pinligt. Så jeg snyder lidt, og det gør jeg med min gode gamle luftpistol og eller varmepistol. Og så har jeg sådan et termometer her, sådan et lasertermometer. Så lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få den her lidt op i temperatur. Så. Jeg starter lige med den her. Det er sådan lidt en kedelig proces. Men når først der kommer varme på, så 67 grader, det er i hvert fald ikke nok. Jeg lige prøver at holde her. Kommer lidt der her. Vi kan prøve sådan her. Det er ikke altid det der laser. Fedt og værk, det virker. Ja. Det gør den ikke. Ja, den her i hvert fald er varm nok, det er helt sikkert. Og så foregår det egentlig på samme måde her på, I kan ikke se noget som helst der. Så foregår det på samme måde på udstødningskassen her. Vi har jo lidt olie inde i den, så den kan træffe og begynde at ryge. Men ellers så er det bare at 137 grader, så det går rimelig hurtigt. Det gør jeg lige færdigt, og så er jeg tilbage. Jamen, så fik jeg den her varmet, og den bliver ved med at dryppe olie, den her. Det skal nok blive sjovt, når den starter. Det kommer til at ryge helt tosset. Så skal vi have sat den her på, og bolden også, de er også blevet varmet her, så de er også rimelig klar. Jeg vil lige give boldene her et dab aluminiumsfedt, sådan at de ikke fremover gror fast inde i motorblokken der. Den her, den skal vi jo have siddende sådan her, og
Så skal vi lige se, her har vi vores låseblik, det er her. Så skal vi have skruerne igennem der, eller boltene igennem der og der, og så skal de igennem her, sådan. Og så skal vi se, om vi kan få dem til at bide herinde på gevindet derinde. De sad jo ikke så hårdt der sidste gang, så det her det bliver nok rigtig godt, det tror jeg. Men at ryge, det kommer den til, når den nu bliver startet op igen. Det er helt sikkert. Så. Jeg skulle vist have haft gjort min top ren, inden at jeg brugte den her. Så skal vi lige have vippet de der tapper ud. Og jeg gør det lige med en skruetrækker til at starte med. Håbentlig laver vi ikke for mange ridser. Og så gør vi det også lige her. Så vil den ikke, men får lige med dornen. Sådan. Og så kan vi lige lægge den her om på siden her. Kan I stadigvæk se noget? Det var godt. Lige give den der. Så går det her ingen steder. Der. Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Vi kan lige tage vores... Den har vist gjort sin pligt indtil videre, den her prop her. Hvis den altså vil ud. Der. Ud med dig. Havde jeg ikke et stykke træ? Det havde jeg. Oh, så fik jeg lige skubbet lidt til jer også. Så lægger vi lige herom. Hvor har vi så vores... Så det er sådan lige knap, den er tør, den her. Men prøv lige at se, hvor grimt det er. Det hjalp lidt, men det skiller stadigvæk. Det er jeg faktisk, faktisk ikke helt tilfreds med. Men hey, hvis man nu havde en sandblæser, jeg har ikke en sandblæser, men hvis man nu havde en sandblæser, så var det jo hurtigt lige at smide den over i den, og så få den gjort fuldstændig ren. Men... sådan en må jeg altså stadigvæk tænke mig til. Der har vi nogle driller her. Sådan. Så fik jeg malen på fingrene. Det var ikke så godt. Sådan. Og der. Den. Så. Der har vi her. Åh jo, den tager vi der. Oh, hey. Vi var ved at glemme noget. A igen. Kan I godt huske, den gik sådan lidt træt, den her. Den skal lige have lidt olie. Og jeg giver olien. Se, I kan se her. Jeg tror, I har vist garanteret set det her før, men jeg giver det her. Kan I se, her er vingen på fjederen. Der får den lige lidt. Og så bare fra den almindelige oliekande. Der får den lige her. Sådan. Ja, ja. Nu går det allerede bedre. Så kan vi godt prøve igen. Det, der godt kan der lidt, det er, at magneten forsvinder. Den klister sig lige fast til blikket her, og så kan det godt blive lidt sjovt at få på plads. Sidder den, som skal herom? Ja, det gør den faktisk. Sidder de, som de skal her? Ja, det er heller ikke helt skørt. Goody, jamen, så skulle vi bare lige have nogle bølte. Hvor har vi dem henne? Hvor har vi dem henne? De sidder stadigvæk i pappet. Dem henter jeg lige. Øjeblik. Tada, 4 bolde. Og de får altså også lige en dråbe olie. Inden de bliver skruet i. Den har den alt udsat. Hvorfor er den det?
skal jeg lige passe på med, hvad jeg rører ved her. Sådan. Og så her om foran. Den ikke står for den her, den er utæt. Det burde den ikke være. Det kan være, det bare noget tilbage i løb. Det er ved at være sidst på dagen. Sådan der. Der. Sådan. Og så to sidste herom. Der var den der, der var der ikke gået ned til plads. Så. Sådan. Så kan vi vist godt sætte vores karburator på. Og der skal vi bruge de der to bolde, der har sådan... Jeg skal lige passe på, de ser lidt forskellige ud, men dem her, de har ligesom sådan en lille skulder herinde. Og det er dem, man bruger til den her. Vi sætter lige... der kommer benzin ud der. Nå. Så op på plads med dig. Jeg tror, hvis jeg har opbrugt kvoten for at tabe ting og sager i dag. Det var den, vi ikke skulle røre ved endnu ret meget. Det skal så lige siges, at det der motormaling, det tørrer altså rigtig, rigtig hurtigt. En halv times tid, så er det ved at kan håndteres. Så havde vi en liten fjeder her. Kan I se noget? Det var godt. Den sidder der. Og så skal vi have den her ud at sidde. Det kan vi næsten gøre med fingrene. Det var der. Sådan. Så har vi en luftfilterkasse. Det var den her. Og ja, det var godt, vi skal til den, fordi så har jeg nemlig noget nyt at vise. De her skruer, de har til luftfilterkassen, de tre, der skal sidde der. Skal jeg lige tænke mig om. Der. Prøv lige at vente lidt. Vi må vente. Fordi det var jo det der med brændstofledning. Hvordan det kom til at passe. Den kommer jo til at skal sidde her. Det er vores tank, der kommer her. Og så skal vi altså lige have den her på plads først. Sådan. Fik jeg rørt ved noget maling alligevel. Så. Den sidder ordentligt der. Yes. Så skal vi have den her. Det er den her bolt, der holder tanken på plads, hvor den her skal i, og så skal tanken, og så kommer afstandsstykket her. Og det skal vi lige se, om vi kan få. Til at passe herinde. Jeg slæber altså ikke lige kameraet herned, fordi jeg kan knap nok selv se noget herinde. De kommer til at skal tage den der tank af, så kig på den, inden I skruer den af, så er I garanteret helt med på, hvad det er, jeg mener. Så har vi lige de her små, også de her små skulder, bolde. Nej, der var vi delme lige ved at komme foran os selv. Delme. Vi har jo en oliepind. Faktisk ikke engang for godt at blive gjort ren. Det må være noget tjusk. Det gør vi lige her for åben skærm. Den skal vi have sat herom,
måske. Prøv at se. Sådan der. Den sidder jo hernede, der hvor vi havde prop i. Og så sidder der sådan en holder herom. Den sidder sådan. Og den skal nemlig også have en skulderbolt. Og den kan man ikke... Skal jeg lige... Man kan ikke få godt sætte den her på, efter at tanken er kommet på. Så den må vi hellere lige få i nu. Sådan. Så kan vi godt sætte tanken på. Knap, I kan se noget af det der. Fordi så kan jeg nemlig vise jer noget nyt, jeg har fået. Meget spændt på. Så skal jeg være helt ærlig. Og den sidste sidder her. Sådan. Så er vi ved at være der. Det var den her luftfilterkassen. De tre bolde, små, tynde, fine bolde, som er her. De er her. Der sidder en på hver side af karburatorindsugningen, og så sidder der en lige heroppe i stålet heroppe. Og de her, de skal faktisk have Loctite. Og normalt så bruger jeg jo almindelig Loctite, men jeg har simpelthen fået sådan en her. Det hedder Loctite 248, og det ligner fuldstændig sådan en limfætter nede fra formningslokalet. Lige bortset fra, at den er blå. Man kan også dreje den op her, ligesom limdims. Prøv lige at se her. Det er sådan noget lidt hårdt noget. Det her, det er Loctite. Man skal ikke gøre mere end sådan her. Der tabte jeg lige en skrue. Sådan her. Der er ikke noget flydende, der er ikke noget, der er træls. Og... Ah, er det ikke smart? Jeg købte det på, tror på Amazon i Tyskland. Så hvis I vil interessere i sådan noget, så hedder det Loctite 248. Ja, synes jeg bare, det er lidt nørdet, men stadigvæk godt. Så er man fri for at have det der løbe Loctite ud over det hele. Selvfølgelig stadigvæk bruge almindelig Loctite, det er jo slet ikke det. Og nogle steder vil det måske også være bedre at bruge en flydende Loctite, end en fast Loctite. Men hey, fik jeg lige chance for at vise jer det her. Jeg tror måske ikke den herovre i stålet herovre, den behøver for Loctite. Men dem ind til karburatoren, de har godt af det, fordi de skal faktisk ikke spændes så vanvittigt hårdt. Så kan man nemlig spænde plastikket her skævt. Så. Mhm. Nu begynder det at ligne noget. Det nye luft, eller undskyld, det gamle luftfilter, det vil vi ikke bruge. Jeg henter lige et nyt. Sådan. Så kan den i hvert fald få sin luft igen, det er helt sikkert. Sådan der. Og så lige med den her. Lige være sikker på, at det hele sidder ordentligt. Sådan. Og når vi nu er i gang, vi kører herom. Nå, det var løst det her. Så tager vi selvfølgelig et nyt tændrør. Til sådan en her. Og det skal vi lige have justeret. Hvor er vi hen? Vi er der. Ja, det er sjovt. Jeg har lavet, laver. Jeg kan ikke huske, om den... Jeg ved ikke, om den er ude. Jeg kan godt huske det, men jeg ved ikke, om den er kommet ud på det tidspunkt, hvor den her video bliver frigivet. Men jeg har en om tændrør, og det her det er originale Brix & Stratton tændrør. De er lavet Champion. Og så skal man justere dem, inden man kommer med en Brix & Stratton motor. Det ved jeg ikke. Synes jeg, det er sådan lidt skørt. Men hey, det er sådan, det er. I med en ny tændfætter her. Så.
der. Kan vi så godt tage det her papir af, og vil jeg sige tape af? Det kan vi vist godt. Så. Der sidder altid noget tilbage. Det er næsten en lov. Sådan. Jeg kan også se, at malingen er altså ikke helt tør. det er ikke det bedste arbejde i dag, synes jeg. Vores dæksel her. Så har vi to skruer til det. De var ikke ret pæne, var rustne. Hæng lige på. I kan garanteret godt høre, hvad der sker. Pænere. Der. Så mangler vi kun, kan jeg se på min skål her, de her to møtrikker, det er vores beskyttelses til udstødningskassen. Og her. Den der går ind i aluminiumet her, den får selvfølgelig lige en lille klat aluminiumsfedt. Ved I hvad? Nu lakker det mod enden. Dårlig joke i dag, når jeg nu ikke har haft specielt meget held med mit malerarbejde. Men som I kan se her, nu skal jeg nok lige tage jer rundt om. Lige prøve at se her. Det der er blevet malet. Det her, det er ikke blevet malet, så det lyser lidt op, men det er også okay. I kan også se, når der er blevet malet hernede, så ser det rigtig. Det ser skarpt og pænt ud, og det gør det også herovre fra den her side med topstykket med boltene og beslaget og sådan noget. Alt det der, som jeg har gået og pevet lidt over, jeg ikke har malet ret pænt, eller blevet drillet af silikone, eller hvad det nu var, det kan man ikke se. Altså, når maskinen her er blevet samlet, så kan man ikke se det. Det herinde har fået noget maling, ikke? Starteren fik lidt, fordi det kan man se. Og også heromme bagfra, der ser den også pæn ud. Og heroppe, jamen altså, jo, hvis man står og kigger ned igennem alle lamelhullerne, så kan man da måske se noget, men ikke noget, der, hvor man tænker, hold da op, det ser farligt ud. Derfor er det stadigvæk træls, at det ikke, når man nu bruger energi på at slibe det ned og alt det der, lidt irriterende. Og herinde, jamen der kan vi jo se vores, serienummer og modelnummer og sådan noget, så det er ikke bare blevet fyldt op med maling. Det er sådan, man stadigvæk kan læse det. Vi mangler egentlig kun den store test. Det er jo, om madammen her, den vil starte. Og lige inden vi gør det, fordi sådan rent teknisk, så for mig bliver det først i morgen. For jer der er det jo bare lige et kort øjeblik. Så er der flere, der sådan har sagt til mig, Klaus, vil du ikke godt prøve at sige til, når du finder noget, som du synes er rigtig godt? Og det vil jeg selvfølgelig gerne. Altså jeg tænker på at produkter og værktøj og sådan noget. Lad mig lige hente det. Det her. Det hedder Shine Wet Look Tire Plus Bumper Care. Det kommer inden for til Hansen. Og det er ikke specielt dyrt. Og jeg synes det virker piv godt. På plæneklip og plastik. Nu skal I på at se. Jeg skal bare lige have en ren klud. Kommer her. Det giver bare lidt mere sort til det sorte og lidt mere farve til det der har farve. Og det er nemt at have med at gøre. Det lugter egentlig
lidt sæbeagtigt. Lugter egentlig meget behageligt. Og det er... Ja, jeg synes, det er et rigtig godt produkt. Jeg bruger det rigtig meget, når jeg er færdig med at lave service på en plæneklipper eller en havetraktor. Så lige de der store plastoverflader, de får lige et pust med det her. Ikke fordi, at det skal ligne noget, det ikke er, men fordi det ser bare lidt skarpere ud. Det her, det renser også lidt, så hvis der sidder lidt skidt, jamen, så kommer det hurtigt af, når man bruger det her. Det er et silikoneprodukt, så hey, hvis man skal til at male, så kan man nok vente med at bruge det her. Ja, men lad os lige mødes nede på gulvet, og så lad os se, om vi kan få liv i den her. Så er vi ved at være rimelig klar. Jeg vil lige snyde lidt, forstået på den måde, at jeg sætter strøm direkte til elstarteren. Og det gør jeg med, jeg har sådan to kabler her. Det skal være lidt kraftigere kabler end normalt, fordi ellers så de der krokodillenæb, der går simpelthen for mange ampere i det her, til at de kan holde det, de smelter. Så jeg prøver lige at sætte den her. Ja. Og den her sætter vi her i, sådan, så kan vi sætte strøm direkte til starteren. Lad os mødes ned på gulvet. Så er vi ved at være der. Jeg har lige fået hentet batteriet igen, og lige fået koblet nogle ledninger sammen her. Jeg har lige taget tændrøret ud, fordi jeg vil gerne lige have, og så har jeg sat en papkasse op, fordi sidste gang, der svinede den jo en del, da den startede. Jeg kører den lige på starteren for at tjekke starterfunktionen, men også for at være sikker på, at alting er, som det skal være. Så lad os lige prøve at sætte strøm på her, uden tændrør i. Det lyder jo ganske tilforladeligt, det gør det. Så kan vi godt sætte vores tændrør i. Sådan. Hvis den skulle være så, hvis vi skulle være så heldige, at den går hen og starter, så lader jeg lige maskinen køre i 5-10 minutter, bare lige for at være sikker på, at den er i orden. Og så kan det godt, lidt efter hvordan det går, så kan godt være, at jeg lige slukker kameraet, men lad os prøve at se, hvad der sker. Nu er der i hvert fald kompression på, så nu kan den jo godt finde på at hoppe og danse lidt. Jeg har min skævebider til stopfunktionen her, hvis det bliver nødvendigt. Og så primer vi lige her. Sådan. Lad os prøve at se, hvad der sker. Det var ikke lovende. Det var ligesom om, at starteren den ikke rigtig ville være med. Jamen, det må vi jo sige. Den kører jo rimelig godt. Jamen, det var jo en, i hvert fald en succesfuld, synes jeg, opstart af den her motor. Meget mere startvillig, end den var, da vi teststartede den allerførst. Elstarteren virker rigtig, rigtig godt. Motoren fik lige lov at stå og køre i, det ved jeg ikke, 4-5 minutter. Og da alt det her olie fra udstødningskassen, det var brændt af, så kom der intet. Altså, den kører fuldstændig, som den skal. Jeg prøvede at starte den og stoppe den nogle gange. Jeg filmede det ikke, fordi det er jo bare larm og ledninger, hvad vil jeg sige. Den kører og starter rigtig, rigtig godt. Meget bedre, end den gjorde før. Og så lige forresten, for dem af jer, der ikke så det, og det gjorde I ikke, fordi jeg glemte at filme det. Jeg har kommet olie på. 0,59 liter SAE 30 olie til den her. Så det er på. Der er hældt miljøbenzin på den. 4-taks miljøbenzin. Fordi jeg ved ikke, hvor længe den skal stå, inden jeg skal bruge den.
Så den her, den er færdig, og som sagt, det er, ja, det her, det var faktisk en af de nemme omgange. Som sagt, de her motorer, som jeg tror, jeg sagde det i første del af den her, at det kan simpelthen ikke betale sig at skille dem ad og skifte stempelringe og stempel i overstørrelse og hun cylinder og sådan noget. Fordi det er ikke, altså, sådan en motor her, hvis man lige finder den person, der lige står og mangler den, og akseltykkelser og længder og alt det der, det passer, jamen ved I hvad, så er den en måske en 700-800 kroner værd på en rigtig god dag, fordi den er nyserviceret, og gummidele er skiftet og tjekket og alt det der, og den ser pæn ud. Og det kan man altså hurtigt brænde af i reserve. Man kan ikke købe et stempel og et sæt ringe for 700 kroner til sådan en her. Det tror jeg simpelthen ikke. Ikke originalt i hvert fald. Så altså, det vil aldrig kunne betale sig at skille sådan en her ad for at gøre det. Kunne det være interessant? Ja, det kunne det da godt. Men der skal være mening med galskaben. Så den dag, jeg får en motor ind, hvor det er værd at skille den ad, og der er et chance for, at den kan komme til at køre godt igen, der skal vi nok gøre det. Men indtil den dukker op, og jeg får fingrene i den, jamen, der må I lige væbne jer med tålmodighed. Men det her, det var renovering af sådan en 190 kubikcentimeters Quantum. 5,5 hestes motor, hvis vi er heldige. Sidder på rigtig mange. Det sjove ved den her, det var jo blandt andet det her med, at den havde en vandret aksel ud fra motoren til fremdrift. Og det gør, at den her, den sidder på mange Husqvarna-maskiner, ældre Husqvarna-maskiner. Den sidder på Klipo-maskiner. Om det lige er den rigtige akselstørrelse og sådan noget, det ved jeg ikke. Men den sidder der i hvert fald. Men motoren er som sagt færdig, og det afslutter også del 3. Hvis I har kommentarer til her i del 3, eller på noget af det tidligere, jeg har set, jamen endelig stille dem, skriv dem. Hvis I har erfaringer, jeg kunne jo godt tænke mig at vide, hvad der var, der gik galt med det der maling der, fordi det var irriterende. Ellers, hvis I har kommentarer eller kan give noget input, endelig gør det. Hvis jeg ikke lærer det, og det gør jeg sikkert, men hvis jeg ikke gør, så er der helt sikkert andre, der gør ved at sidde og læse strengen. Indtil, forresten, hvis I vil have, være sikre på at få besked, når jeg uploader en ny video, jamen, så trykker I selvfølgelig på abonner på Hobbymotor, og så trykker I på den klokke, der er nede i højre hjørne under billedet, og så får I automatisk besked fra YouTube, når jeg uploader noget nyt. Men indtil at vi ses igen, så som sædvanligt, så må I selvfølgelig have det rigtig godt. Hej!